Jeg synes, det var et smukt show, faktisk. Vi var ret vilde med Beauty Berry, og så Freja Dalsjø. Jeg synes, det var noget rigtig smukt. Der var nogle rigtig fede nogen, synes jeg også. Ja. Det var overraskende. Hvad med den pels, der var til mænd? Hvad synes du om det? Kunne du finde på at gå med noget af det? Jamen, det sad vi godt lige at snakke om, og det kunne jeg rent faktisk godt. Det kunne være, det noget af det næste, jeg skulle ud og erhverve mig. Hvad så med de der sådan lidt store, vilde styles? Skulle du også godt finde på det, eller skal det være noget lidt mere enkelt, eller? Det var faktisk de store, vilde styles. Jeg er ikke så bange for at være udfordrende eller noget, så det, hvis det er noget, som passede mig, så vil jeg også kunne show op i det, synes jeg.